Hallo alle sammen, og velkommen til GeoCenter Grenaa. Jeg tager lige en snortur, så I kan se, hvad der er af gode sauer her på hylderen. Går lige her ind i et andet rum her også, så I kan se, uden at afsløre for meget. Kommer her, så er en masse fine sager. Kommer også lige her, får I lige det her display også. Ja, det ser godt ud. Nå, men tak til jer, der valgte at deltage i konkurrencen om et billet til det her fossilkul ned i Gram. Jeg har lige en håndfuld navne, så dem kaster jeg lige på gulvet. Jeg vender lige kameraet om, så kommer lige et lille klip, så kaster jeg dem på gulvet. Alle de her navne, og så må vi jo se, hvem den heldige vinder er. Så er lige en snortur uden mig på skærmen. I skal lige se. Der er plakaten. Fossil of Trælnæs. Ja, den er satme i orden. Laver det kendt Albin. Han kan satme noget. Nå, I kan lige se her. Jeg går lidt hurtigt igennem. Der er lidt bøger der og noget. Så kan I lige se her. Der er også lidt sager. Der er tomme hylder. Der er plads til gode sager. Og så er der lidt herovre. Og så har jeg selvfølgelig også herovre. Så, men jeg havde den her håndfuld. Og så har jeg egentlig bare tænkt mig at kaste den på gulvet. Her foran alle søpindsvinene. Fordi der er nemlig godt lys. Så må vi se, hvem den heldige vinder er. Jeg trækker den her. Jeg skal lige se. Jeg skal ikke nemt med en hånd. Hvad fanden står der? Kim Sandholt Jensen. Nå, han ved jeg godt, hvem er. Nå, Kim, du har vundet en billet til Fossilkon. Du er satme heldig. Så Kim, send mig lige din mail, Kim, så skal jeg nok lige sende billetten videre til dig. Ha' lige en rigtig dejlig tur i morgen. Det var godt. Hej, og tak fordi I alle sammen deltog.